dropping into the AO. The bounty target is down. Well done. Damn. Ah, pisse. Nu går. Heading this way. Ligger vinter. En død her. En mere død. Fik du ham igen? Fik du ikke teamer? Jeg har bare ben. Ej, han er... Det gjorde jeg ikke. Jeg fik ikke teamer. Nej, de bevæger sig væk. Bevæger sig over mod Daniel. Nej, men de er inde i bunkeren. Mark, gassen. Ja. Han er downet. Der er mere end en. Teamer er to døde. Gas is inbound. This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover. En død der. Det var da en sindssyg hurtig transport i. Man kan overhovedet ikke... Tjætter? Så går han bare og prøver at ramme mig. Igennem væggen. Det kunne han ikke. Ja, han er taget op på taget. Ja, der er ikke mere nu, vel? Han er op på taget. Han er løbet lidt derovre af. Moving. Target right here. Jeg har faktisk en dead silence. Jeg kunne godt prøve på at løbe op og dræbe ham. Er han stadig op på toppen? Jeg prøver. Ja, jeg tror han løb ned i den anden ende af bygningen. Det gjorde han, helt klart. Død. Hold dig det der en sted, så vent på at zoome lidt mindre. Åh, det er smukt det der. Sur noget kurt. Beautiful. En downet. Ej, nu skyder de kraftede mig. Skyd af gavlevinduet. Skyd dem, skyd dem. Vi skal komme på venstre side, Mikkel. Jeg kommer på venstre side. Setting explosive. To downet. Rock to me. Eller hjem. Find up for cold. For cold. Ind for play. Team wipe. Back. Triple kill. Danny, du spiller der. Nej, det er Danny. Ja. Nå, så er der en. Der er 3-12 hernede. Foran mig. Moving there. Ja. En downet der. Åh, se en del. En cracket der. Jeg løber udenom, jeg har dead silence. En død herover, og jeg, ham jeg downede også død. Så der er højst en tilbage. Jeg har ikke noget våben. En død. Der kommer en til. Men jeg kan ikke hjælpe dig.
fanden er godt lort der. Fuck! Kom nu. Han er downet. Down? Over på grønne hund, som det er. Ej! Jeg ved ikke, hvor jeg bliver skudt fra. Godt. Hvor er blevet skudt fra? Jeg bliver i hvert fald skudt. Der er en op på taget af bygningen, jeg sidder i. Jeg er i gavlen af den der elby. En downet her. En død her. Your teammate has failed. They're returning to base. I know that. Last chance. Han så griner han rigtig, som om han ikke synes, det var irriterende. Ja, men det synes jeg. Han er her. Contract failed. You're out of time. Now, if they survive, they deploy. Hans ven kom, han også død. Jeg har markeret. Ej, jeg blev skudt i ryggen. Hvorfra? Inden fra gården. Her hvor jeg står, inden fra bystation. De kommer nu. Skal du komme ud? En downet. Skal du komme ud? Åh, hvor fik de røvfugl, mand! Jeg vil gerne lide. Står du fuldstændig ret, ikke? Luk den der foran dig. Explosive. Ja, tak. Åh, det er vigtigt. En downet deroppe. Op og gør det færdig. Op og gør det færdig, mand. Nå. Dukker døren igen. Gør med at lappe ham sammen. Du er mental, mand. Fucking hell, det er ikke at lave det der. Jeg er helt død i det, ham der. Hvor er det smukt, det der. Åh, oh, det er dejligt, det der. Oh. Jeg skyder den første. Kom i. Ej, for vente, mand. Pist. Hvorfor? Ja, sniper-ræffene, så jo. Men der er to. Eller det var ikke teamwipe. Only 25 remain. 32 meter lige foran os. Han står lige der. Jeg har ham. Downet. Dying til. Teamwipe. Eller død. Dying til. Hvor? Dying til. Ja. Det er der sgu. Vestre jeg sidder retten 40 meter. Nu er han der ikke mere, vel? Jo. Jeg har ham ikke. Sydvestre retten 40 meter. Okay. Glemte han så hernede. Mark out, I'm going. Han er lige der. Der er to. To. To døde. Less than 10 enemies remain.
Enemy UAV overhead. Okay, Axel, call it in. This is Phoenix 3. Good copy. Strike inbound. Did you see that? Flash. Good kill. Pass over. Grid is marked. Call for fire. Okay, hang on, sir. This is Phoenix 3. Good copy. Strike inbound. Yes. Impact. No kill. Yeah. Yeah. Jeg har forløbet spotter scope, please. Nej, det har jeg... Ja. Ingen interesse i. Intet. Shit. Så kan man da godt få et chok, hva'? Hvordan kom det fra? Targets to go. Kills them all. Overhead. Der er en af dem, der er downet. Den ene? Om bag huset. Det er downet, ja. Moving up. Ah, det var... Hvis I kan, så skyd på dem. Skyd. Jeg kan ikke se dem. Jeg kan ikke se dem. En downet om bagved. Jeg har ingen anelse om, hvor det er. Team wipe. Tak. Han er der. Han kigger på dig. Yes. Der lå masser af penge. Jeg ved godt, ja, det ikke gør der. Den kan du da snide. Over på det tag. Grid is marked! Call for fire! Og han der er et problem. Tre downer. Nice. For you boys. Oh, yeah. Så er der bare kødkontør i på. Ja, det er rigtig godt det her. En lortestak. Kan man godt kalde det. Så. Hvad nu? Åh. Åh, for det flabede de her, mand. Kæft en timing, mand. Ja, kunne man ikke høre, at han blev genoplivet? Jo. Godt, at han gik i gang. Det var lige på 100-delen, det der, mand. Hvor er de der?
Ja, der. Han ved ikke, jeg er herovre. Jeg lige sætter den der... Hov. Ja, var det ikke lige ved siden også der? Jo, det er lige dernede ved bystation. En af dem er downet, den anden er der. Right there. One down. Han er der. Han løb derovre. Der, I'm going. Ja, jeg vil højre om. Han er cracket. Gas is inbound. Marking new safe zone. Han løber venstre om med min dead silence. Han så mig. Team wipe. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Up a tire. Your teammate has failed. Aye. They're returning to base. Enemy UAV overhead. Ej, så har jeg ikke glemt patroner. Haha, hvor blev du? Nugget! Nugget! Da. Jeg er fjender her. Er nede. Is in the gulag now. If they survive, they redeploy. Team wipe, 4 døde. Meget lækkert. Ubi up. Hunt the enemy down. And a craggle. And stick out. Hvorhen? Han er herinde. Going this way. Lige under mig. Hvor mange er der på taget? Ikke, kun ham. Jeg kan tage elevatoren op, så. Han er downet. Sol. Hvad står styret på den hele vejen? Jeg fik ham, der kom op ind i elevatoren. Men der er også en. Der er en her. Kig ned på mig. Okay. Han er downet. Din teammate har failed. De er returning to base. Den svinder også. You guys suck! Jeg tror desværre, der er en til. De gør det, Daniel. Jo, de kan. Der er en oppe på taget. Jeg har dræbt 2 på taget. Men jeg kan høre en mere. Det går. Jeg kommer op, jeg rappeller op. Okay. Jeg kan høre ham nede under mig. Going this way. Hands on my last. Kan jeg også tage en rappel op til jer? Ja.
Kommer her, Danny. Kom, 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 kom. Team wipe. Der er tag en bil. Her er vi skrot. En, der, en af dem downet. Jeg er nede, jeg er nede. Team wipe. Fight through it. Stand up. Full automatic shotgun, den er perfekt i sådan en scenario der. Bare lukke øjnene og holde fire nede. Der kommer fire. Han er også downet. Død. Bag mig. Jeg skal have plader på. Hvor er det? Allied UAV overhead. Han er ghost. Ja, det har han. Baby, jeg ser. There, I'm going. Team wipe. Hold kæft, den er god, den her mand. Der kommer en mere. Der kommer en mere. Ja, bag dig. Skal lige have nogle plader på. Han er lige inden for vinduet. Team wipe. Ej, jeg bliver liggende her. Vi også videre, man. You want revenge? Okay, den er vild nok, den der shotgun, det er sådan. Eller hvad? En downet heroppe på taget. Der lander en mere. Hold on. Jeg har et eller andet med, med internet lige nu. Team wipe. På den grønne. En downet hernede. Target spotted. Contact! En mere downet. Nej, jeg bliver skudt bagfra. Team wipe. Team wipe. Men der er en mere i huset. Hey. Høj. Good. With all that's left, get it done. Shit. I'm hit! Døde han, eller var han bare downet? Downet. Ah, super. Du er nødt til at hjælpe mig. Du er smartere, det der. Så? Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er du helt ret i. Det var en, der sad og kugle ud.